Hej alle sammen, og velkommen til det tredje afsnit af Præsternes Klumme. I min barndom har jeg boet mange år i Yemen. Og min far fortalte en historie derfra. Fra den gang, da jeg var helt lille. Det var en aften, jeg lå allerede i seng, og så blev det banket på døren. Min far åbnede døren, og der stod der en mand, der boede nogle huse længere ned ad gaden. Manden trak en pistol, og han sagde til min far, hold dig væk fra min kone. Min far var ikke en stor skjorte af jer. Han var bare en venlig ung mand, der var vokset op i den hollandske provins. For det, der var sket, var, at hver gang min far gik forbi det hus, når han skulle til arbejde, og hvis konen stod derude for at fejre eller lave et eller andet, så hilste han pænt goddag. Ikke mere end det. Men den kultur bliver kvinder betragtet som mandens ejendom, og man skal holde sig fra en anden mands kvinde. Man skal ikke tilnærme sig hen på nogen som helst måde. Og de små, uskyldige hilsner af min far blev derfor betragtet af naboerne som uønskede tilnærmelse. Det provokerede ham. Og fik ham til at tage pistolen med til vores hjem. Denne kultur og dette kvindesyn spiller også en måske næsten usynlig rolle i den historie, jeg vil tale om i dag. Og det er en historie om Abraham. Det er en varm dag, og Abraham sidder uden for sin telt under et træ og nyder skyggen. Han kigger ud over ørkenens sand, og han kan se tre mænd, der kommer tættere på hans lejr. Når de mænd kommer der, så inviterer han dem ind i lejren og byder dem på frokost. Og han betjener dem og varter dem op som konger. De får det bedste mad, de får de bedste steder. Alt efter de uskrevne forskrifter om gæstfrihed, der er skilt i den kultur. Forskrifter, der også gælder i mange kulturer i det område, stadigvæk den dag i dag. Og efter et stykke tid, så spørger en af mændene til Abraham, hvor er din kone Sara? Og det var et provokerende spørgsmål, fordi man taler ikke om en anden mands kone. Man skal ikke henvende sig til hende. Og man kan forestille sig, at det blev helt stille i lejren, og alle tjenere lige lyttede ekstra godt efter, hvad det nu vil ske. Skulle Abraham gribe til våben og jage de her mænd væk? Skulle de hjælpe ham? Han var trods alt allerede op i årene. Men Abraham lader provokationer gå forbi sig. Og han svarer stille og roligt. Sarah, hun er bag teltet, og hun laver et eller andet der. Og når det sker, så viste det sig, at mændene var Guds udsendte. Og de siger til ham, om et år, så vil du få det barn, som du i så lang tid har ventet på. Sara hører det, og griner af det, hun kan ikke tro det. Men den er god nok. Og det sker året efter, at de føder deres søn Isak. Hvis vi fortolker Abrahams historie som en metafor for livet, så kan den også få betydning for os i dag. I vores kristne tro går vi nemlig ud fra, at Gud har lagt noget af sig selv i os. Det hedder, at vi er skabt i Guds billeder. Og denne sætning har forskellige betydningslag, men en af dem er, at Gud har lagt noget af sin kærlighed og godhed i os mennesker. Og fordi Gud er så stor og omfattende, så kom det til udtryk på mange forskellige måder. Det kom til udtryk i os menneskers mangfoldighed. Vi er nemlig så forskellige. Vi har forskellige personligheder og forskellige kulturer. Og det vil også sige, at Guds kærlighed og godhed i os kom til udtryk på forskellige måder. Det kan være så forskelligt, at det, som er godt for den ene, bliver betragtet som noget, der er dårligt for den anden. I min fars øjne var det godt og venligt at hilse. I vores nabos øjne
var det uønsket og provokerende. Derfor kan det ske, at hvis vi lader os provokere for hurtigt, at vi går glip af et udtryk af Guds godhed og kærlighed. Hvis man derimod, ligesom Abraham, kan komme forbi provokationen, så kan man ende med at blive mødt med Guds velsignelse. Jeg oplevede noget i den dur for efterhånden mange år siden. Jeg gik igennem den by, jeg boede i dengang. Det var en flot dag. Det var ugen op til påske. Mens jeg gik, så kunne jeg se en mand foran mig. Og han havde en orange heldragt på. Og på den var der en syd eller tegnet eller klistret mange af de der ektusfisker eller de der kristusfisker. Og jeg så ham, jeg blev voldsomt irriteret. Jeg tænkte, hvad har man engang i? Men jeg skulle forbi ham. Og da jeg kom forbi ham, så henvendte han sig til mig. Og han spurgte mig, om han ikke nok måtte eller foredrage en lille digte for mig. Lidt modvilligt, så siger jeg ja til det, og man går i gang. Han var tydeligt nervøs, så digten var heller ikke super godt skrevet. Det var mange ting, der provokerede mig i den situation. Når han var færdig, og jeg gik videre, så kunne jeg faktisk mærke i mig selv, at jeg var blevet opløftet af ham. Før det havde jeg faktisk ikke været i super godt humør. Men da jeg gik væk, så var det et eller andet i mig, der havde ændret sig, og hvor jeg havde det godt. Og jeg husker også den påske lige det år, som en af de år, hvor påskens betydning har været aller tydeligst for mig, og har virket mest væsentligt for mig. Og noget af det kan måske ligge i det, ham manden gjorde, selvom han i min bog gjorde alt forkert. Så var det alligevel et udtryk af Guds velsignelse, et udtryk af Guds kærlighed og godhed. Så netop fordi, at Gud har skabt os så mangfoldige, så ligger der også en udfordring fra Guds side til os. Nogle gange kunne se forbi det, der provokerer os, det som irriterer os, og finde det gode og det kærlige i det og i de der situationer. Det var så det for denne omgang af præstens klumme. Tak for, at I så med. Og må Guds fred være med os alle.